Vi er dumme, for leversmå, vrøvler, ævler og kan ikke engang lave ordentlig sex. Det kan du. Jeg har fået en idé, så jeg sætter mig ned. Glemmer problemer og stress. Nu vil jeg til at ryge en pind. Der er masser af røg, rester mig en smøg. Resten betyder ingenting, for jeg skal til at ryge en pind. Tænder op og suger det ind og lader mine tanker forsvinde. Mary Jane, hun er en dejlig kvinde, dejlig kvinde. Jeg har kigget omkring og famlet det blinde. Og når jeg ligger alene, så vil jeg da mene, at der ikke findes nogen andre som hende. Hun er min, hun er min, hun er min. Får mig til at smile og grine. Hun fucker med min ego. Hun er min, hun er min, hun er min. Hun er kvinden og jeg er manden. Mary, vi er skabt for hinanden. Jeg er ved at være skæv, så jeg læner tilbage. Forsvinder ind i mig selv, for jeg har lige rundt en pind. Jeg vil være i fred og sidde på min flad. Om lidt er jeg klar igen, og så vil jeg da ryge en pind. Gemmer mig væk fra de andre, så jeg kan ryge smooth. Øjnene lukker og jointen sukker efter et år.